Hej. Jeg har altid ønsket mig at starte sådan en her YouTube-kanal, så jeg tænkte i dag, hvorfor ikke starte nu, fordi jeg havde ikke rigtig andet at lave. Og så for ligesom at åbne den-agtigt, så havde jeg tænkt mig at lave en giveaway. Og I kan vinde en ansigtsmaske med honning. Den er fra Matas, og jeg har hørt, de er rigtig gode. Jeg har faktisk aldrig selv prøvet dem. Og så vasker de alle ukrenhederne væk fra din hud. Så kan du få binde en pung med god plads i, en lynlåspung, og den er sølv, som I kan se, sjovt nok, med en sød lille slange på. Og så kan I også binde sådan en her oliværter, nummer 11, med en sød lille halskæde til. Og det er egentlig bare det, I kan binde. Skriv i kommentarer, og så trækker jeg lod om, hvem der vinder. Held og lykke.